Velkommen til Realskolen. Viden, visioner og venskaber. Vores skole er en rigtig god skole, både for børn og voksne. Vi har en høj faglighed, vores lærere og pædagoger er søde og altid meget hjælpsomme. Bevægelse er vigtigt. Selvom vi er mange børn, er det altid et sjovt sted at holde frikvarter. Vores faglokaler er gode, og her har vi for eksempel fysik, kemi, biologi, sløjd, billedkunst, idræt og madlavning. På Realskolen følges trivsel og faglighed altid ad, fordi trygge børn lærer bedst. Og derfor laver vi mange sjove ting sammen uden for klasselokalet. På Realskolen er vi gode til at hjælpe hinanden, og vi laver mange spændende ting hver dag. Efter skole har vi en fantastisk fritidsordning og en hyggelig café, hvor der altid er rart at være. Vi håber, du vil blive lige så glad for Realskolen, som vi er. Her er også plads til dig.